Hej alle sammen. I den her video, så skal vi spille FC 24. Når I ser den her kamp, eller når jeg har set den her, så er FC 25 for længst ude. Og jeg har spillet. Ja, han har spillet. Og hvis I ikke kender ham, så er hans kælenavn er Tobias. Og hvis I ikke har set den anden video, så hop ind og prøv at gætte, hvad mit rigtige navn er. Ja, jeg kan ikke helt huske, hvad det hedder, hvad vi skal kalde den. Men vi kalder i hvert fald, må ikke sige noget. Og vi skal være I på... Fortnite. Ja. Ja. Og vi må heller ikke snakke i den her. Mm. I den her kamp må vi ikke snakke. Ja, og vi er på hold. Og vi er på hold, så vi kan ikke sige, her spil mig. Og vi skal også have aftale det. Og fra nu af må vi ikke snakke. 3. Og vi må ikke heller ikke aftale. Nej, det er først, når vi kommer ind i dem. Okay, så skal vi være. Jeg håber ikke, I tager hate til det her. Men selvfølgelig Manchester City. United, de er også vanvittige. Ja, United er okay. Så skal det Nej, være de er City. vanvittige. City mod United. Jeg er United-fan hele tiden i hjertet. Ja, Tom, skal vi ikke lidt holde og tage tit? vi skal lige have lidt hold og taktil. Vi skal have foden ind. Nej. Tag lige rundt. Og så tag Silva. Så tag Bernardo Silva. Bernardo Silva, hvor fanden er han? Han er højrevind. Der var for... Nå, ja, der. Der. Tag ham der. Tag ham. Hvem? Ja, Bernardo Silva. Okay. Og så tag ham der Kovacic. Cool. Ham der er 82 i den, ja. Og så tag Kovacic i den. Og så tag foden ind. Sådan der. Nu har vi et okay hold. Skal vi se. Jeg ved, hvad vi mere skal have inde. Ned. Hen. Nej, den anden vej. Cold Palmer. Jeg tager mere på ham siden af. Ja. Ej, ved du hvad, vi skal ikke have nogen af dem ind. Jo, prøv at kigge. Vi har en 81 venstreback. Og så hvis vi tager... Vi skal sgu da ikke have AK ind. Nej, ud. Ikke? Jo. Men hallo. Jeg vidste ikke, Cold Palmer han spillede. Spiller han ikke for for Chelsea? Jo, men jeg synes også, at sidste City... Han har spillet for City. Ja, men det tårt synes jeg var et 23, hans sidste tårt var. Det synes jeg bare, jeg har set det filmet. Jeg mener godt nok heller ikke lige, at der skiftede til Chelsea. Han har da spillet for det i lang tid. Nok om det. Elias, jeg ser sådan en video, hvor... Men vi må ikke snakke. Når vi holder pause og sådan her, så må vi gerne tale. Okay. 3, 2, 1. Og bare lige, jeg er rød. Og Tobias. Kælenavnet. Er blå. Så 3, 2, 1. Så tror jeg heller ikke, vi stopper så meget mere. Jeg har lige fundet ud af, at man kan gøre det her. Jeg har fundet ud af, at man kan tage hånden op for at sige her. Okay. Så det må vi heller ikke bruge.
Ja! Kom nu. Og det var, 3, 2, 1. og det var mig, der stod. Som har et talenavn, der hedder Okay, hvis man Tobias. scorer, så må man gerne snakke. Lige indtil man skipper den sådan som skipper, men han var rigtig kendt. Han var en gammel sømand. Men Elias, jeg synes, du faktisk har snydt lidt på et tidspunkt. Vindte det. Eller nej, det har han. Ja, så. Kom nu lidt. Nej. Jeg gritty op den. Midtbanespilleren, som jeg satte ham Nummer på. 7, Bernardo Silva. Og han kommer lykkelig. Og han står, men jeg tror faktisk, du gad at spille til Malias. Jeg gad også gerne, men jeg gad gerne også score med en midt. Hvor jeg var foran. Ja, så. Shit, et goal, man. Bro, jeg er alt for god på semi-pro, Elias. What the goal, man. Shit, den sad. Hold da kæft. Men kom nu lidt. Man. Vi er jo alt for... Ja. Piu. Nej. Oh. Please, lad mig score.
fint. Kom nu lidt, mand. Ej, det er svært lige at sætte det rigtigt. Så jeg vil lige se, om vi skal lave nogle udskiftninger. Nej. Skal vi altså ikke. Men det skal vi godt. Kom. 5-0 i første halvleg. Det giver jo ikke mening. Det var dig, der havde bolden. Nej, det var mig. Kan du finde? Hvad? Det skal I bare lige lytte til. Det tænkte jeg. Eller jeg tænker lige, vi ikke spiller mere. Jeg ikke spiller mere lige nu. Nu må vi gerne tage det for nu. At vi slukker måske lige om 2 sekunder. Det er en dårlig. Nej. Nu slukker vi. Vi ses. Ses.